Godt, og så springer du bare ind. Hun kan høre, hvad jeg siger. Godt, Charlotte. Godt. Bare sidde og få lov at sætte hende lidt. Træd godt ned i højre bøjle. Flot. Bare tænk, du vil bestemme. Kom bare og lav nogle 10 meter volter også. Sørg for at sidde til højre. Flot. Ja, hun må bare knibe ballerne sammen. Det er nærmest det, hun er ved at lære. Fint. Samling. Godt, Charlotte. Så har jeg en 10 meter volte mere. Er rigtig godt reddet. Godt. Overgang til trav. Sidde på numsen. Godt, Charlotte. Runding. Albuerne. Vær stærk selv. Lidt mere samling. Ha' en sat. Ja. Yeah. Skifter du bare volden. Op i nakken, ind med bagbenene. Ja. Og springer du bare ind, når det passer. Godt, Charlotte. Og så den her vej. Virkelig tænk på din egen krop. Ja, det er derfor, du skal bestemme. Begge hænder lidt ind, det er lige præcis rigtigt. Og faktisk især den højre. Hold lidt god kontakt på højre tøjle. Kommer du lidt af langsiden, lav nogle 10 minutter vold. Albuerne, vær stærk. Bare ned og sidde lidt i hende. Så langsiden 10 meter vold. Bare være lidt om hende. Hun er slap. Godt. Benene om hende, begge hænder går lidt til venstre. Det er lige præcis rigtigt. Flot, Charlotte. Bliv ved med at tippe hende. Bliv ved med at sidde på numsen. Det er rigtigt. Albuerne. Kommer bare igen på næste lang tid. Op i nakken. Fat med venstre skænkel, højre tøjle. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Bliv ved. Rigtigt, så tager du bare i trav. Men bliv om hende. Hold hende til venstre. Albuerne. Fat på den venstre side. Det er rigtigt. Så skridt.